alle sammen, jeg er tilbage. Jeg begynder at lave trickshot-videoer igen. Og alt muligt andet. Vores mål er med den her kanal at have det sjovt. Ja, Vi skal- rigtig sjovt. Og vi gør også nogle gange, hvad I synes, vi skal lave. Som trickshot. Så, For eksempel at lege med frisbee og sådan noget. ja, alt muligt. Der kommer også til at blive lavet noget gaming på kanalen. Noget sige, hvad vi Fortnite, vil noget have. GTA Online, noget Minecraft, sådan lidt blandet. Er det okay for jer, at det bliver en blandet kanal? Altså, vi laver sådan lidt gaming-kanal, blandet kanal, sådan noget. For at kunne lave Og noget. det er ikke et æg, det er en marmoræg. Må- Nej, jeg skal have det. Jeg er en samling af dem. Så ja, vi kommer til at lave... Der bliver bandet Vi, med. Sig det til os forældre. vi siger ikke noget til jeres forældre. Det her, det er sådan en family-friendly kanal. Vi prøver Vi at lave ses den bare i næste family video. friendly. Hej! Det skulle du ikke have